er i gang med at teste den her alarmsystem fra Home Alarm. Der vil jeg lige vise, hvordan man monterer det her beslag på, på rumsensoren her. Det der skal man lige bore et hul og lidt. Vi starter med at tage batteridækslet af. Sidder der en lille klemme deroppe, man lige skal klemme ind, så kan man tage bagsiden af her. Lige så forsigtigt her. Sådan. Så kan man se her på bagsiden, der er ligesom en firkant, som passer ind i den her. Og der skal vi lige have boret et hul i midten af den. Så det gør vi lige her. Sådan. Og så skal vi lige tage lige graderne. Det gør jeg lige, mens det er en skrue, for ikke har det lidt. Sådan. Så har vi boret et hul til at skrue den i der. Og så er det bare lige at skrue skruen ud her. Sådan. Skruen igennem hullet. Og så er det bare at skrue beslaget på her. Og så skal det selvfølgelig passe ind i firkanten, inden man lige spænder skruen til. Ja. Og så er det sådan set bare at samle den modsatte vej. Først ind i bunden. Og ind i toppen, til den siger klik. Sådan. Og så har vi lige en pose med skruer. Et eller andet sted. Der var den. Det er også her, hvor der er skruer og plugs til, når man skal sætte den op. Det er kun lige de to. Der er to små skruer der i også, nemlig, vi lige skal bruge først her. Og der skal vi have en i toppen her. Sådan. Og så skal vi lige have batterierne i. Og der er jo tre stykker batterier med til hver enkelt rumsensor. Og så den blå strøm her, det er nemt lige at tage dem ud igen, når de skal skiftes en gang om en par år eller tre. Sådan der. Og så kan man se, når man lige sætter det sidste batteri i her, så blinker den rød. Så er vi sådan set kørende. Så skal vi bare lige have dækslet på igen her. Sådan. Og så skal den sidste skrue sidde her i bunden. Så er den klar til montering. Hej igen. Jeg vil lige vise, hvordan man monterer batteri i de her dørkontakter, eller vindueskontakter, som jo er magnetstyret. Bagpå der har vi lige sådan en montageplade. Den skal lige pilles af. Det er den, vi skruer den fast med. Så sidder der et lille batteridæksel der. Det vipper man lige op. Sådan. Og så medfulgte der et lille batteri her. Det skal vi lige have skovet frem. Sådan. Så kom batteriet i. Så skal vi have det her lille dæksel på igen. Sådan der. Og så kan vi lige sætte den her på, så den ikke bliver væk. Så skulle den gerne virke her, når det bliver åbnet. Så kan vi se, så lyser den rød. Så.